Nordea inviterede torsdag den 4. februar til politisk debatmøde i Nordea-loungen på Ceres NVE Park i Herfølge. Under overskriften, hvad skal Danmark leve af i fremtiden, stillede fire sjællandske folketingskandidater op til en dyst på meninger og løsninger. Nu handler mødet jo om økonomi, men det er ikke almindeligt, at en bank stiller op som vært ved et politisk arrangement. Vi er ikke på vej ind i politik. Vi har nogle budskaber omkring, hvordan vi mener, verdensøkonomien vil udvikle sig. Og det er noget, der interesserer rigtig mange mennesker. Så det er det, vi bidrager med i det arrangement her. Så kan man sige, at vi har krydret det med nogle politiske vinkler. Og det handler egentlig mere om, at hvordan vil vi i fremtiden navigere uden om de kriser, der måtte opstå. Nordeas senioranalytiker åbnede møde med en form for status over den økonomiske situation i Danmark og verden omkring os. Og sådan set var indtrykket nærmest opløftende. Vi har haft 5 kvartaler med positiv vækst i dansk økonomi, og vi ser en omverden, som, hvor det går meget bedre. Særligt i Sverige og Tyskland, som er meget vigtige lande for vores eksportvirksomheder. Så jo, der er kommet gang i væksten igen, men vi har stadig oplevet meget massivt tilbageslag. Så der går altså nogle år, før vi sådan er helt tilbage på det niveau, vi var inden krisen satte ind. Generelt efterlod Troels Tejl Eriksen et billede af en spirende vækst og optimisme i dansk økonomi. Og man bliver jo sådan helt optimistisk, så det er dejligt. Det er ikke, hvad man nemlig plejer at argumentere. Når vi står ude i paneldebatterne, så er det ikke de der optimistiske toner, så det vil jeg godt kvittere for. Nu kunne debatten jo ikke dreje sig om, at økonomien var på vej ned, men det blev i stedet emner som lige konkurrencemæssige vilkår i EU, landbruget og erhvervslivet stadig stigende ressourcebrug på udfyldelse af alskens regulative ansøgninger, kontrolskemaer og den slags. Og også lønudviklingen var inden at vende. Du vil da ikke i ramme alvor at stå og sige, at det er ved at gå til regeringens skyld, at lønfesten den er bare suspenderet. Og du vil da ikke tro på, at der kommer en rød regering, at så vil lønningerne falde eller blive mindre. Jeg siger, det er en stor politisk udfordring. Ja, det har du fuldt. Du vil ikke i ramme alvor at tro. I det hele taget var tilhørende flittige til at komme med emner til de fire politikere. Man kører med i pressen og laver alle de der ufornuftige regler, som bare er et øjebliksbillede af et eller andet problem, i stedet for at tage tiden, når det går, og se, om det virkelig er et problem, eller om det bare er et eller andet, der skal løses lokalt, som nogen af jer er inde på. En af det, hvordan har nogensinde tænkt, at der overhovedet er en dansk virksomhed, der skal konkurrere under de vilkår? Hvis du bliver ved at stille krav til os mere end til udlandet. Så siger jeg, hvordan fanden varmer I det her op om vinteren? Varme op, siger jeg. Vi varmer kraft dem, der ikke får på. Kraft dem, der tager mere tøj på. Og der kan du godt se, at vi har jo svært ved at konkurrere herhjemme. Når vi ligger og konkurrerer til en dansk virksomhed med hænderne til vindmølletårnene, der bliver produceret nede i Polen, af polske arbejder, som der kraftigt med bare kan tage noget mere tøj på, når reglerne over os meget, de siger, at hvis ikke der inden for en time er mindst 18 grader, så går folk bare hjem. Jeg synes, at debatten bare præger af, at der klart var en opfattelse af, at hvordan situationen er i dansk økonomi, og at der skal foretages nogle reformer fremadrettet for, at dansk økonomi fortsat kan fortsætte af vækstsporet, som det er begyndt på igen. De fire folketingskandidater, Jesper Gisli fra SF, Rasmus Helveg Petersen fra De Radikale, Jan Varm Dam fra Venstre og yngstemanden Mikkel Lundemann fra Konservativ, turer rundt sammen under navnet Fire Stærke Mænd. Og helt i tråd med det navn, kunne man heller ikke udnævne en egentlig sejrherre i aftens debatmøde. Jamen, jeg synes da egentlig, alle fire deltagere i aften kvitterer meget for det udgangspunkt, som vores senioranalytikere har bragt på banen i dag. Og jeg synes egentlig, det magter de egentlig meget godt, det synes jeg. At tage det udgangspunkt, som er faktuelle ting. Altså det er altid med en undertone, at vi godt kan lide hinanden, og der er, når vi går fra debatten, jamen, så kan vi godt have sagt nogle ting til hinanden, som måske ikke virker særlig meget kammeratlige, men det er de i den grad. Debatmødet i Nordea Lounge var det foreløbig fjerde af slagsen.